Det ser lækkert ud. Det her er mig og mine klassekammeraters frokost i dag. Men jeg synes lige, vi skal spole tiden lidt tilbage for at se, hvor det kommer fra. Klokken er 7, og jeg er taget hen til i-køkkenet. Det her vores frokost, vi har lavet. Så Claus, hvad skal vi lave i dag? Der er jo 2 menuer. I dag der er grøntsagsmoussaka, og der er fiskfrikadelle. Og fiskfrikadelle, det er jo en af vores allerstørste hits i IT-ordningen. Vi prøver at variere maden, så man får alt muligt slags mad. Har ikke både får noget traditionelt dansk, for eksempel boller i karry, men samtidig får man også kylling tikka masala. Det er indisk. Hvad ligger der i? Det er vores fisk, vores lyssteg. Vi skal lave fiskefrikadeller i dag. Og nu skal vi lige have skudt temperatur og vejet det. Prøv der, de dufter faktisk næsten ingenting. Nej. Og det er dybest set. Det er godt. Det er frisk fisk. Vi skal lave så mange fiskfrikadeller til jer ude på skolerne, at der er bare filetvægt. Er der 170 kilo. Hvorfor får I ikke bare færdiglavet fars? Er det ikke meget hurtigere? Jo, det er betydeligt hurtigere, for det er jo bare at få 5 kilo spand ind ad døren, af med hatten, ske dem ud og så ned på panden. Men det smager helvede til. Og det er fordi, at vi har ingen kontrol over, hvad de kommer ned i. Her, grunden til, at vi får dem hjem i hele filet, det er jo, at vi ved, hvilken fisk der er kommet ned i. Vi ved, hvor frisk den har været. Kan du overtage her, Laura, og flytte ud til Susan? Her, Susan, der kommer nogle fisk. Det er dejligt. Hvor mange fiskefrikadeller får I så ud af 1 kilo fisk? Det er cirka 27 stykker. 27 stykker. Ja. Så er det remouladetid. Claus, hvorfor bruger I ikke bare sådan en her? Hvorfor vi ikke bruger sådan en her? Alt er hurtigere, hvis du køber det på tube, ikke? Men det betyder jo ikke noget, fordi bare fordi det er hurtigere, er det jo ikke bedre, vel? Vi hakker vores egen dild, og vi plukker vores egen persille, og vi sylter vores grøntsager, og så videre, og rører den, og river selleri og gulerod og vender den sammen til en dejlig grøntsagsremoulade. Hernede der har vi grøntsager og alt muligt andet, ikke? Og så, det vil jo sige, at den er sundere, fordi der er grøntsager i, og det giver også konsistens, det bliver sprødt og dejligt. Det er så industrimayonnaise eller remoulade. Og det er jo, den ser sgu lidt bleg og trist ud, ikke? Så derfor, så den her, ikke? Det er bare, sig det til jeres forældre derhjemme. Kun hjemmelavet remoulade. Hvad er det, du laver? Nu er det også samlemaskinen, som vi skal køre vores fiskefrikadeller på. Tager det lang tid? Det tager nogle gange lidt tid, det her. Men er vi i gang, så går det hurtigt. Så går det hurtigt. Så hurtigt går det altså ikke. Men nu prøver jeg lige at tage tid på at se, hvor lang tid det egentlig tager at fylde en pande. 86, 88, 108 fiskefrikadeller på 1 minut og 20 sekunder. Hurtigere kan det ikke blive. Kan jeg få 2 fiskefrikadeller? Nej, det skal da ikke ligge der i den her madkasse og blive helt lumre og kedelig. Det er bedre, at vi pakker det sådan her. Så holder de sig friske og temperaturen kølig. Hvad er det, du laver her? Jeg står og finder ud af, hvor meget jeg skal tilberede maden ved, ligesom de går ud på skolerne. Altså nu har jeg så sat det mad ind i ovnen, som de skal have at spise, og så har jeg sat det ved samme temperatur, som køkkenansvarlige gør ud i skoleboden. For ligesom at se, jamen, hvordan bliver resultatet, når det bliver varmet op. Om det bliver varmt nok i forhold til egenkontrollen, eller det bliver for varmt, så det bliver fisken måske bliver tør. Fiskefrikadeller er jo populære og smager rigtig godt, men det er jo ikke det, vi får hver dag. Nej. Og det er jo heller ikke meningen. Meningen er jo, at I skal prøve at smage alle mulige slags mad. Man får smagt svinekæber, man får spist kål på forskellige måder, alt muligt. Så derfor prøver vi skal rundt i alle slags mad, og det er en del af IT-ordningen. Det var så et besøg i IT-køkkenet, men nu er jeg altså blevet sulten.